Så står vi her. Vi skal tilbage til Sjælland. I denne omgang her, der er det altså en bil fra GoMore. Jeg skal have rykket i dag. Sådan det fungerer med GoMore-biler, det er jo sådan, at der egentlig ikke er nogen nøgle, vi skal med. Men så har vi fået et lille telefonnummer, vi ringer til. Så låser han op for bilen lige om lidt, så vi også kan komme ind i den. Og så er det ellers bare afsted. Det er genialt. Det er genialt. Der var den. Men det er smart. Det er fandme lækkert. Så kan vi komme langt. Så er det ellers bare i gang. Vi trykker drive. Vi er klar til at køre turen. Og så skal vi have taget vores billeder igen. The accurate letterman. Flip the strings in the Witherspoons, please. Back the soul, white man collect. Back to back, beaming now, so you the Con Jefferson. Once I drop this new batch. Nu skal jeg til at tanke bilen, fordi at kunden har bedt om, at vi afleverer den med en fuld tank. Så det gør vi selvfølgelig. Og det fungerer egentlig bare med, at jeg betaler for benzinen, den omgang diesel, og så laver jeg et udlæg inde på min tur og får pengene igen. Så det er skide simpelt. Prøver lige af selvfølgelig. Og så beder vi selvfølgelig om kvitteringen. Så er vi på farten igen. Så skal vi egentlig bare få afsluttet det her, så vi kan komme hjem og putte sove. Så er vi kommet frem til Frederiksberg. Turen er færdig. Så går jeg egentlig bare ind efter at have taget mine billeder, lagt mine udlæg ind, skrevet en lille lækker kommentar. Trykker komplet tur. Ikke flere opgaver. Godt gået. Tusind tak skal I have. Vi ses i den næste video.